Alle kender fregatten Jylland. Men vidste du, at du kan se skibssiden med skudhuller lavet af kanonerne fra 1864? Du kan tage på tidsrejse til slaget ved Helgoland og prøve, om du kan få ram på de østrigske fregatter. Og du kan gå på opdagelse i fregattens indre, der venter dig et hav af oplevelser på fregatten Jylland. Vi ses ombord på verdens længste træskib. Klik her for at se flere high-end produkter fra Zoom Film. Abonner på vores YouTube-kanal, så du hele tiden er up to date ved at klikke her.